Hej alle sammen. I dag der skal vi spille noget Ark Survival Evolved. Og ja, i dag kan jeg finde ud af hvad jeg hedder. Og ja, jeg tænker ikke at vi kan løbe der, og tænker jeg skal få det stærk, fordi det online. Så jeg skulle starte, det er fint. Han skal sgu op og så. Godt så, Create New Survivor. Bare lige så I ved det, jeg har en ret god review, vil jeg sige, fordi den kan trække det her. Okay, godt. Hunter Små. Er der Minecraft? Man kan små træ, så. Er der Minecraft? Godt. Jeg skal have noget, kan jeg godt lige få noget sten. Og jeg får en enkelt gang. Fordi at jeg vidste ikke, what the fuck. Det er for så. Jeg døde allerede. Northbound. Det er den længst væk, det er bedst. Okay, der var langt væk. Og meget bedre. Oh my goodness. Oh my, what the fuck? Hvad er det? Er det en langhals? Nej, det er en bronzo. Fuck. Okay, jeg døde bronzo. Det er selvfølgelig. Jeg tror bare, jeg tager så free. Okay, her er der ikke nogen farlige i det mindste. Sådan ja. Og der er en dodo. Du går ikke lige der. Jeg vil gerne så den og ikke dig. Nej, selvfølgelig. Og hvorfor tager du ikke de der dodos? Dodo. Er du en dodo? Du er en dodo. Fuck. Jeg skal have fat den dodo. Jeg vil vide hvor er en dodo. Hvor er en dodo? Bogstaveligt talt, den hedder Dodo. Det er en Dodo. Wait. Ja. Speed og Stonehenge. Selvfølgelig. Er du farlig? Nej, nu skal ikke farligt løbe bare. Bitch, hvad med dig? Bitches, der er en bitch. Er du bare ligeglad med at slå? Fuck, du har meget liv. Hvorfor har du meget liv? Dø. Så slår jeg i hovedet. Okay, du er også bare ligeglad med at slå dig i hovedet. A2 access inventory. Vi kunne tage dig. Er det min? I wanna circle around. Whoa. Ten circles around. 10 circles around wheel. Prøv lige at kigge på den her, hvor det er. Død! Fuck them. But campfire. Close. Nej, hatch door. Fetch wall. Hvad er der? Close your eyes and go spell me. Fetch roof. Fuck, det rammer godt lige nu.
Jeg har godt til dig. Godt så, jeg vil gerne have noget sten. Okay, fuck, man. Jeg har sgu aldrig set så mange dinosaurer på. Han er Shrek. Eller Shrek, eller fuck du ved. Det her bliver en ret mærkelig video. Og jeg har ikke så meget liv. Okay, hvad er det? Hvad kan jeg bruge det til? Hvis I ved, hvad jeg kunne bruge det til, så må jeg rigtig gerne skrive ned i kommentarerne, fordi det ved ikke, hvad det er. Dro! Din fucking dro! Din doro! Du er en grim doro! Din doro! Du dør, din doro! Der er mere doro! Din doro! Jeg skal have noget raw meat! Hide! Raw meat! Okay, next one, dude. I know her. Here goes bitches. I'm sleeping, babe. Okay, but jeg har rigtig meget land grabbings. Er der mere hard den af? Ha. Okay, nu. Hæk op. Nu har jeg lige samlet en lorter. Hvorfor fuck er der så mange dårter? Der er dårter. En dårter. Nej, ikke der, ikke der. Fuck er det. Løb. Ja, din dårter. Nu dør du, din dårter. Der er en sten. Sten, tak. Tak for stenen. Og jeg tror, der er masser i dig. Ud med dig. Ja. Ja, du har en lort liv. Take it, dude. Den er lidt 13. Ved I hvad fuck det er? Det er godt at have noget dårligt. Okay, godt. Undskyld, at jeg ikke snakker så meget, men ja. Det er lidt fordi, at jeg har ikke rigtig noget at snakke om. Jeg koncentrerer mig rigtig meget. Fuck, jeg fik et chok. Lad mig give mig et chok, din dår. Du. Hvad fuck er det? Okay, hvis I vil også se, hvad det er, skriv ned i kommentaren. Fordi der er så mange til. Er du farlig? Jeg ved ikke, om du er farlig. Jeg vil løbe. Okay, jeg ikke så meget mit liv. Kan I se? Undskyld for at I kan se det. Og det er... Jeg har en søster, der hedder Christina. En 20. The fuck? Jeg synes ikke også, at det her er fucking mærkeligt. En 20. Hvad er det? Hvad? Fuck. Fuck dig, du gav mig et chok. Nej, gå med dig. Du tog lige mit kød. Fuck dig, mand. Du stjal mit kød. Den stjal mit kød. Hvad skal du, hvis jeg slår mig? Nej, det er også. Så tager bare mit kød igen. Fuck dig, du. Jeg vil have mit kød igen. Dø. Snop bare mit kød. Din gamle dår. Jeg fik kun masser af hide. Eller fucking læder, eller hvad fuck det er. Jeg var lige under. Jeg må ikke helt se. Jeg skal bare lige se, hvor meget jeg kan løbe. Løb!